Jeg hedder Maria, og jeg har lavet en lille formidlingsvideo omkring isbar. Formålet det er, at I får kendskab til isbar, og mit læringsmål er, at deltagerne kan beskrive, hvornår man bruger isbar, og at deltagerne forklarer, hvad bogstaverne ISBAR står for. Måske har I hørt om isbar før, men isbar er et kommunikationsredskab, som man bruger særligt blandt sundhedsfaglige, for at sikre, at kommunikationen bliver videregivet på en sikker måde, og at man får alle informationer med. ISBAR står for I, identificere, S, situation, B, baggrund, A, analyse, R, råd. Ved I, der identificerer man sig selv og patienten. Man identificerer sig med navn, profession og patientens navn og CPR-nummer, eventuelt adresse, hvis man fx er udkørende sygeplejerske. Ved S, der beskriver man situationen. Man beskriver grunden til, at man ringer, og man fortæller kort om patientens symptomer og eventuelt målte værdier. Under B, der beskriver man baggrunden. Det vil sige, her fortæller man om patientens sygdomshistorie og hvad der eventuelt er gjort af tiltag indtil nu. Under A, giv din analyse af situationen. Der kommer man med sin analyse af problemet. Jeg mener problemet er, eller jeg er usikker på hvad problemet det er. Under R, giv eller få et råd om den videre behandling. Der er der mulighed for, at man selv kommer med forslag til en behandling, men også at man ligesom spørger den, man snakker med om råd. Man kan eventuelt også få at vide, hvad man skal observere og vurdere, og hvornår man eventuelt snakker sammen igen, og hvem der skal gøre hvad i forhold til det. Nu vil jeg prøve at komme med et eksempel på brug af isbar i sundhedsfaglig sammenhæng. Og det her, det er et opkald, som jeg som mor foretager til skadestuen. Det er Maria Jacobsen. Jeg ringer på vegne af min søn Per Jacobsen med CPR-nummer 250115 XXXX. Her identificerer jeg mig selv og min patient. Per han har spillet fodbold og har fået en bold skudt hårdt på hans venstre håndled, sådan så at håndledet er sådan knikset rundt, og nu har han bare rigtig ondt i det her håndled. Der er en lille smule misfarvning, det er en lille smule hævet, og vi har prøvet med is og smertestillende, men det har ikke rigtig virket. Per han er ellers en sund og rask dreng. Han har en rigtig høj smertetærskel, så når han siger noget gør ondt, så gør det virkelig ondt på ham. Jeg tænker, at det bare er slaget, men jeg vil gerne have, at I ser på den, fordi smertestillende og is ikke har haft effekt, og den fortsat gør ondt. Så vil jeg komme på et eksempel, hvor det bliver brugt i f.eks. i en almindelig hverdagsting, og her er det så et opkald mellem mig og mit forsikringsselskab. Det er Maria Jacobsen. Jeg ringer, fordi at vi er blevet kontaktet på Aula af nogle forældre til et barn, hvis briller er gået i stykker, og vores barn har været indblandet i, at de her briller er gået i stykker. Drengene de har spillet fodbold i et frikvarter, og vores søn han står på mål og forsøger at redde den her bold, og så tyrer han jo bolden ud på banen igen, og her rammer bolden så den her dreng i hovedet, og hans briller går i stykker. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor det er, at vi skal melde den her skade til vores forsikringsselskab. Fordi jeg kan ikke se, at det skal være mig, der skal betale for, at den her drengs briller er gået i stykker. Det er jo et hændeligt uheld, og det er jo ligesom det, der kan ske, når man leger, og særligt når man spiller fodbold. Hvordan skal jeg forholde mig til det her? Hvad er reglerne, og hvad skal jeg gøre? Jeg kunne godt tænke mig, at I tænker over, om I kunne forestille jer at bruge isbar i jeres hverdag for at sikre jeres kommunikation med andre fremover. Det var mit oplæg for i dag. Tak. Ha' en god dag.